Jeg elsker at rejse, altså en uge sydpå med flyveren og ned til noget lækkert vejr og en dejlig pool. Ja, det kan jeg altså rigtig godt lide. Men altså, jeg hader til gengæld forsinkelser og aflysninger, og dem er der rigtig mange af i Københavns Lufthavn lige nu. Så hvis du har været ude at flyve for nyligt, og dit fly var forsinket, så er du langt fra den eneste. For faktisk så har over 1 million passagers fly været forsinket alene i april. Vi kom herop i torsdags og havde også 2,5 times forsinkelse fra Bruxelles. Og 60.000 har fået aflyst deres fly. Jeg har tænkt meget på, om man skal sætte herover i flere, eller måske 5-10 timer, inden man kommer afsted. Her i maj er der stadig mange forsinkelser og aflysninger. Hvis det fortsætter, så bliver det ikke særlig fedt til sommer, hvis du skal ud og rejse. Der er mange, der glæder sig til at komme afsted på rejse, og vi vil rigtig, rigtig gerne sende dem afsted til tiden. Og det er ikke muligt i den her situation. Et loop! Okay, jeg stopper her. Altså, det lyder jo ikke specielt fedt, det her. Men hvorfor sker de her forsinkelser og aflysninger egentlig? Siden corona, der har der ikke været nok flyveledere i Københavns Lufthavn. Flyveledere, det er dem, der dirigerer flyene rundt i lufthavnen, så de ikke støder sammen. Når der ikke er nok af dem, så kan flyene ikke lette og lande til tiden. Og det er derfor, at dit fly bliver forsinket eller måske aflyst. Indtil nu, der har flere flyveledere måtte arbejde ekstra meget. Og det vil de ikke være med til længere. Vi har taget over 1.500 ekstra vagter i løbet af det sidste år for at holde hånden under de her vagtplaner. Og det kan simpelthen ikke blive ved. Derfor er flyvelederne nu ved at blive enige om en løsning med Naviair. Naviair, det er dem, der står for at styre flytrafikken i lufthavnen, og de mangler altså flyveledere. Der har været holdt mange møder om det her, blandt andet også i den her uge. For første gang, så er jeg sådan set fortrøstningsfuld. Og det ser ud til, at Naviair og flyvelederne er kommet lidt tættere på en løsning. Jeg håber sådan set ikke, der er så lang vej igen, fordi det er meget, meget kritisk, at vi får løst det hurtigst muligt, så situationen ikke bliver forværret. Og derfor mener jeg også, at det skal løses inden sommerferien. Så forhåbentlig bliver det ikke sådan her til sommer. I got delayed for 24 hours. Got my plane cancelled last night. Yeah, it's a disgrace to be honest. Men er de godt kan komme ud og rejse? Jeg skal til Riga. Vi skal til Malaga. Vi skal til Paris. Altså, det er jo kærlighedens by. Naviair og flyvelederne, de mødes igen på tirsdag i næste uge. Og så håber jeg altså, at de lander en aftale, så I derude og jeg kan komme på ferie til sommer. Men hvor går din sommerferie egentlig hen i år? Prøv lige at skrive det nede i kommentarfeltet. Hej, hej, 4B! Kan I egentlig lide at læse? Yeah! Det var okay mange. Jeg synes, det er sjovt, og jeg har det godt med det. Jeg synes, det er kedeligt at læse. Jeg læser cirka hver dag. Faktisk så læser danske elever i 4. klasse dårligere nu, end dem, der gik i 4. klasse i 2016. Det viser undersøgelsen her. Og Magnus, vil du ikke lige læse, hvad den handler om? Jo, det kan det godt. Fedt. Den er lavet i 2021, hvor en masse 4. klasser i forskellige lande har svaret på spørgsmål og lavet læseopgaver. Nu er resultaterne blevet præsenteret, og det første gang, at Danmarks score er så lav. Jeg synes ikke selv, jeg har lagt så meget mærke til det. Jeg synes, det er lidt mærkeligt. Dem, der har lavet undersøgelsen, siger, at den lave score kan skyldes, at de gik glip af noget undervisning under corona, og at Danmark er et af de lande, hvor færrest af jer virkelig godt kan lide at læse. Så derfor så får I ikke øget jer i at læse i fritiden. Hvor mange af jer herinde kan godt lide at læse derhjemme i fritiden? Bøger derfra! Bertel, der er ikke nogen bog hos dig? Nej. Jeg synes egentlig ikke, det er så sjovt at læse. Og så synes jeg også egentlig, det er lidt svært. Jeg vil bare hellere lave nogle andre ting end at læse. Hvad kunne det være? Spille fodbold. Spille Fortnite. Men der er også nogen, der har taget bogen frem. Det er fordi, jeg synes, det er spændende og sjovt at læse. Jeg kan godt lide nogle af de der lidt længere bøger med mere handling. Og så også, når de er lidt sjovere, så har man lidt mere lyst til at læse dem. Undersøgelsen viser også, at... Og Svea, det kan du måske lige læse op. Ja, selvfølgelig. Så. Næsten hver fjerde elev i 4. klasse kan ikke fortolke en tekst, altså forstå, hvad budskabet og temaet er. Og så kan vi have svært ved at finde ud af, hvem der har skrevet det, vi læser, om der overhovedet er nogen, der ved noget om emnet, og som vi kan stole på. Eksperter siger, at det er et problem, for så kan I nemmere blive snydt og tro på noget, som måske ikke er rigtigt. Selvom danske skoleelever har fået en lavere score end normalt, så ligger vi altså stadig blandt nogle af de bedste til at læse, sammen med for eksempel Norge, Sverige og Singapore.
Undervisningsminister Mattias Tesfaye siger, at han nu vil arbejde på, at I får en skoledag, som gør jer mere motiveret til at læse en masse. Det kan for eksempel være ved at læse i andre fag end dansk. Og hvad synes 4B? Hvordan kunne man få folk til at læse lidt mere, tror du? Altså for eksempel, hvis man gør noget sjovt ud af det. Nu har jeg læst 20 sider eller sådan noget, så kunne man lave en eller anden belønning. Hvis der var flere spændende bøger. Man kunne måske starte med de lidt nemmere bøger.